Hej, mit navn er Oscar, og jeg kan godt lide at lave YouTube-videoer. Nailed it! Hvad skal den her video egentlig handle om? Jeg tror seriøst bare, at jeg har sat mig ned og sådan optaget, og så har jeg bare tænkt, jeg har styr på det hele, jeg har styr på det, og det, og så har jeg bare overhovedet ikke styr på noget som helst. Det lyder lidt som om, man... I sidder nok derude nu og tænker, hvorfor, hvad laver du? Hvorfor sidder du og laver en video? Jeg troede, du var stoppet. Det var jeg ikke alligevel. Grunden til, at jeg i sin tid stoppede på min danske kanal, var fordi, at Benjamin han gav mig muligheden for at prøve kræfter med at lave noget engelsk YouTube, hvor jeg lavede noget gaming. Det laver jeg noget tid. Det er skide hyggeligt. Men der sker så bare lige den eneste lille bitte ting, det er, at jeg er dårligt til at spille Minecraft. Og så får jeg, der YouTube, de ringer til mig. Han hedder Carsten. Så Carsten, når han ringer, så siger han, er det Oscar? Eller han snakker selvfølgelig engelsk, ikke? Is this Oscar? That I'm speaking with, this is Carsten. Hej. Yes, this is Oscar. Og så svarer Carsten, good. What is it that you want to talk with me about? Yes, we have seen that you make English Minecraft videos, and you're very bad at it, so please stop. Okay, I'm sorry to hear that, sir, but I'm okay. Og vi ved jo alle sammen udmærket godt, at når Carsten ringer fra YouTube, altså, så bliver man nødt til at lytte til, hvad Carsten siger. Fordi jeg kan jo ikke bare sidde her og lave videoer, og så sidder Carsten fra YouTube bare og tænker, hvad i alverden er det, han er gang i? Det jeg prøver at sige, det er bare, at Carsten, han er YouTube. Altså, det er daddy YouTube. Så, okay. Der er nok nogen af jer, der sidder og undrer sig over, hvor er det, jeg sidder henne? Sidder du i New York? og nej, det gør jeg ikke. Det er bare et billede. Sygt sjovt, Oscar. Det er vildt mærkeligt, fordi jeg har lavet YouTube i så sygt lang tid. Så lige nu føles det, som om jeg bare sådan... er back to scratch-agtig. Og giver det mening? Jeg ved ikke, om det giver det mening. Jeg skal bare sådan bryde den der akavede barriere, tror jeg. Jeg skal lige sådan igennem, du ved, fuldstændig ligesom hvis man har sex første gang, og man lige... Det sagde jeg ikke. Var der nogen, der sagde sex? Hvad det hedder, Carsten fra YouTube ringede, han sagde... Bosky, you need to stop now. What you're doing is very wrong. Og så blev jeg nødt til at lytte til Carsten. Så jeg stopper med at lave, engelsk YouTube. Da jeg vågnede i morges, der, det er vildt, det kommer til at lyde rigtig mærkeligt det her. Men da jeg vågnede i morges, der havde jeg den mærkeligste morgenbogen, jeg nogensinde har haft i rigtig lang tid. Og så tænkte jeg, jeg bliver nødt til at lave en YouTube-video. Det er sindssygt længe siden jeg har haft en morgenbogen. Det lyder vildt, jeg kan godt se, det kommer helt forkert ud nu. Og det er bare mig, der er dårlig til at snakke til kameraet, det har jeg gjort lang tid. Men det skal heller ikke handle om morgenboner, medmindre I selvfølgelig gerne vil have en video, der handler om morgenboner. Så må I lige skrive ned i kommentaren og give den her video et like. Men nok om mine boner. Det var i hvert fald bare det, der gjorde, at jeg følte, at det var på tide, at jeg lavede en video. Og det kan godt være, at I sidder derude og tænker, at det, hvad i alverden har en morgenboner med YouTube at gøre? Men det har jo nok noget at gøre med, at man på en eller anden måde jo nok bliver stimuleret. Jeg ved faktisk ikke, jeg kunne virkelig godt tænke mig at undersøge, hvorfor er det, man får morgenbunder på? Fordi jeg tænker, der må være en eller anden, der har med det at gøre. Fordi da jeg vågnede i morges, så havde jeg morgenbunder på, og jeg tænkte, jeg bliver nødt til at lave dansk YouTube igen. Så jeg ved ikke, om tanken om at lave dansk YouTube på en eller anden måde giver mig boner på. Jeg tror bare, jeg går. Hvis I godt kan lide hunden lige nu, så skriv 1, 2, 3 i tæerten. Okay. Har jeg nogensinde fortalt jer, at jeg kan trylle? Okay, jeg prøver lige. Det jeg gør her, det er fuldstændig helt og aldeles sindssygt. Altså, jeg kan snakke med dyr. Jeg plejer faktisk at varme rigtig meget op, det har jeg gjort nu. Så hvis det går helt galt, så må I lige bære over med mig. Men jeg plejer at lave en lyd. Og så... Kom, Babs. Kom. Det var trylletrækket. Det her, det er, hvad det hedder, Bobby. Og han er vores lille bitte søde Mops. Som vi lige har fået for 5 dage siden, tror jeg. Ja, og du er så sød. Du er så sød, er du, Bassen? Og han kan virkelig godt lide kyllingpølser. Har vi fundet ud af. Så fik jeg også lige hils på. du vil stadig gerne være med. I hvert fald, så tror jeg bare, at den her video den sådan var lige til for at komme i gang igen. Og så bare lige sige... Det var ikke meningen, at jeg skulle bøvse der. Du ligger der sjovt.
Så jeg ved ikke lige helt, hvor den her video den er sådan på vej hen, men jeg tror bare, det var sådan lige for at komme i gang igen. Fordi det er rimelig lang tid siden, jeg lavede videoer på min danske kanal, og jeg tænkte bare, at jeg lige ville lave sådan en video, hvor jeg sagde, hej, jeg er tilbage. Men i hvert fald, jeg har en masse forskellige... Åh, for satan! Jeg kan godt mærke, at Bobby han gider overhovedet ikke at lade mig lave en video lige nu. Du er simpelthen så meget hoppla, din lille bandit. En anden ting, jeg tænker, det er, at måske er det på sin plads, at vi laver en Q&A. Hvor at I får lov til at stille en masse spørgsmål. Til jeg kan ikke tage over til dig et par sekunder. Det jeg prøver at sige, guys, det er, at jeg tænker, at vi skal lave en eller anden form for Ask Me-video eller sådan noget, hvor at I skriver nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet nu, og så måske i næste video eller et eller andet i den stil, så laver jeg en video, hvor jeg bare sidder og svarer på en masse spørgsmål, for jeg kunne godt forestille mig, at der er rigtig mange af jer derude, der er nysgerrige for at vide, hvad det er, jeg render og laver, og hvad jeg har lavet i den tid, jeg har været væk. Så ja, hvis du har et spørgsmål eller andet, skriv det ned i kommentarfeltet, og hvis du synes, det er nice, at jeg er tilbage, og du glæder dig til at se, hvad jeg finder på i fremtiden, så smid et like på den her video, det hjælper rigtig, rigtig meget. Og selvfølgelig, hvis du ikke allerede har subscribe til kanalen, så kan du også gøre det ved at klikke på den der røde knap, der er et eller andet sted. Bobby, han vil gerne være med til at sige farvel. Så kan du sige, hej, mit navn er Bobby. Tusind tak, fordi I så med den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og ja, vi ses i næste video. Hej hej.